Hold kæft, mand. Ej, jeg er sulten. Hvor meget er klokken? 22:15. Fanden vil jeg være sulten. Jeg har taget madpakke med. Kulhydrater. Ej, fuck for satan. Der er hvidløg i det der, hva'? Hvad fanden hviler det Der er der? fandme hvidløg i. Det her det er ren kulhydrater, det går lige i blodet på dig. I stedet for alle de der mættede fedtsyre, du sidder og spiser. Ja, jeg har faktisk også tænkt på at begynde at spise bare en lille smule Ja, sundere. her, værsgo. Ikke lige det der. Men vi skal da shawarma da. Ej, Det er fandme ikke det lort der. se hvor du vi drøner kraftedeme ikke hele vejen hjem for bare at købe Nej, Sebastian. Det er rigtigt, vi er sgu for langt ude. Vi bliver nødt til at bestille noget ude herfra, tror jeg. Hvad med Domino's? Ja, det er okay. Domino's, det er okay. Jeg tror sgu, at du til at spise lidt sundt, skulle du ikke? Jo. Vi skal også have en vegetarian. Indsatsstyrken ankommer, og bilen parkeres umiddelbart foran den bygning, hvor handlen skal finde sted. Ja, tak til Thiesen. Nu påbegyndes den intensive overvågning af misbrugerne. Det er en opgave, der kræver maksimal tålmodighed for betjentene, der sidder parate som løver på en savanne, der venter på deres bytte. Ja, dog. Jeg vil godt bestille 2 pizzaer. Ja. Den ene skal være med kødsovs, EO. Og skal jeg have en... Hvad var? EO. Det betyder ekstra ost, EO. Ja, det kunne da heller ikke vide. Nej, det er i orden. Sebastian. Ja, jeg skal lige vende. Hvad skal du have? En vegetarianer. Jeg skal jo have en vegetarianer. EO. Ja, EO. Ja. Det er jo det. Og så skal vi have det bragt ud til Rørdam 50. Vi ser i en sort varevogn. Og når budet kommer, så vil det være meget rart, hvis han lige slukker lygterne og kører helt for stille op ved siden af den sorte varebil.